Here comes it. That's right. Hello, Bishir. You come. You're a shoulder side. So, you come in from the queue. Welcome to Vibon's Corner. They have here Christian back. May it Fatih is back. Welcome back. Thanks for helping. Back. The whole come out. The new year, big chance of the speed. He there. I'm sure that he is scared. But then how do you do it? Det har jeg selvfølgelig rigtig skidt med. Det var en stor oplevelse og en stor kamp, som jeg gerne var med til. Så jeg håber jo bare, at de klarer det godt, og så vi kommer videre til gruppespil, så jeg kan lov til at spille lidt med. Ja. Det er også her, at du var tæt på og skulle med FCK. Er det rigtigt? Ja, det er mange år siden. Ja. Det var da Herrenfeen, de købte mig. Der ville FCK også gerne. Der var de også interesseret, men det blev aldrig rigtig konkret. Men ja, jeg har da været betalt en gang. Du har jo en af dine profiler i Superligaen for mange år, men et stykke tid nu. Men du har jo blivet inviteret til landsholdet. Ved du hvorfor? Jeg har fået invitationen et par gange, men jeg har aldrig blevet brugt. Mm. Men nej, altså jeg har spillet en plads som midterforsvar, hvor der har været utrolig mange gode spillere igennem tiden. Så det har været mit uheld, og så det kunne være, at jeg skulle begynde at spille højre bakke lidt før, så kunne det være, at jeg havde fået chancen, men nu er jeg jo blevet en ældre herre, så jeg tror, at den chance, den er glippet, men det gør mig heller ikke så meget. Jeg har haft et meget godt fodboldliv alligevel. Okay. Så hvis Morten Olsen tæller i dag, er du klar så? Ja, det er selvfølgelig. Er det. Ja. Jeg håber, at du får snart landsholdet ud til. Skal du ikke regne med det? Men bak, faktisk. Når du er skæld lige nu, som du gør, hvad får du til? Så er jeg Svane, sammen med dig. Som i øvrigt var super hyggeligt. Ja. Nej, altså jeg er meget sammen med familien, og jeg laver forskellige ting med venner. Og derhjemme sidder lidt foran skærmen til lidt fodbold, og nogle gange spiller jeg lidt guitar, som jeg jo har spillet lidt sammen med dig i dag. Ja. Og jeg tænkte, om vi skulle synge en lille nummer. Ja, det var fint. Ja. Er det... Jamen, Kvindemin med Kim Larsen, den har du altid lavet til. Jeg elsker Kim Larsen. Jeg er klar til det, Bak. Lad os slå det. Så prøver vi. Ja. Men så vi må hjælpe hinanden lidt, så. Mm-hmm. Okay. Men lad os prøve at høre det. Er klar? Mm-hmm. Så er det det. Kvindemin, jeg elsker dig. Og jeg vil, du elsker mig. Og hvad der så end sker, og lad det ske, for jeg er din. Selvom vi har regnet, og vi har grædt om dig. Når det har været slemt, så ved for jeg er din. Ej, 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 ej! Wow! Vi skal synge, hvad er du? Den er færdig. Er det færdig nu? Ja, det var fint. Kan du ikke på at synge din sang, som vi laver til dig? Som vi pålærer om? Ej. Så vi prøver det? Ikke nu. Den bliver givet ikke nu. Vi prøver det, Bak. Vi prøver det. Bare stille ud. Ikke godt. Ba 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 ma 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 ma
som I kan sige, de er ikke, altså fodboldspillere kan også gå nogen, i stedet for kun fodbold. Ja, det... Så det var fantastisk. Bak og vist din anden side, i stedet for bare, man kender dig som fodboldspiller. Ja, jo, men du kender mig jo. Okay? Ja. Så du har jo set mig Israel før. Ja, hvad? Ellers? Okay, jeg får besvig her. Nå, men Bak, tak for interviewen. Det var hyggeligt. Ja, selv tak. Ja. Altid hyggeligt med dig, Pim. Og held og lykke med Skagen. Jeg håber, du kommer. Tak for en hyggelig dag. Tak.